Så er der lige hjemmevideo igen. Hjemmevideo er altid sundt. I skal lige se noget, som jeg har fået lavet. Der er lige med at vise jer det, som det normalt er. Ikke? Sådan her ser et surfbræt normalt ud. Ikke? Der er voks på, og der står man fast. Og så tager man og smører på og smører fra, og det der voks, det sidder i bilen, det sidder på tøjet, det sidder på våddragten. Når man laver verdens vildeste dagmandtur, så når man endelig når frem til spottet, man gerne vil sejle på, jamen så, så er man jo bare uheldig, fordi så har man slidt al voksen af, og så kan man starte forfra. Det er jo ikke fedt. Endelig når frem til det spot, du vil sejle. Og så er der ikke mere voks. Jeg elsker voks, når jeg står på det. Det var i 20 minutter kvarter, så har jeg begyndt at slide det ned. Og ja, jeg bliver aldrig venner med voks. Men så tænkte jeg, windsurf. Er der nogen af jer, der kan huske det? Så ringede jeg til Anders Borg. Verdens dejligste mand. Eller, det er jo lidt kinkig, når man tænker på, han er. Og sagde til ham, vi skal have, hvad hedder sådan noget? Skridværk. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Kan I se det her? Se her også en gang, hvis jeg må se på kameraet. Der kommer den der linjen der. Ja, kan I se det? Na, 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 na. You like a lot, you know. It's very, very creepy, yeah. Så det er, at jeg har fået på mit lækre stropløse bræt, har jeg selvfølgelig fået lagt skiller på. Fordi at, ja, der kommer alligevel kun en pad med til borden, når man køber det. De der, de er mere med til pynt, eller hvis nu man har en enkelt dag, du ved, med en stor bølge, og man ikke lige er bange for at miste brættet, så kan man sætte en fodstrop på, men skridlak. Han tager 350 kroner for det, og ja, så har du dig til en hel sæson med sexvoks, og det er bare sindssygt fedt at stå på. Overrasket over, hvorfor vi ikke har tænkt på det noget tidligere. Men det er jo fordi, at windsurferne, ja, de har det jo på alle deres brædder. Og hvis de kan stå, eller jeg kunne selv stå på en windsurfer i mange år med bare tæer, så kan vi fandme også med kite. Og så når vi endelig har lavet vores lange downwinter og kommet hen til det vildeste spot, perfekt spot, så gider man jo ikke, at så er der ikke mere sexvoks tilbage. Altså, come on. Så sådan ser det ud nu. Min næste projekt er, at jeg skal have sendt den her over og lavet skidelak på. Også fordi, at den er jo helt vildt flot, og så slipper man for alt det der grimme lort på. Og det er jo sagt, så ja, hvis I tager det der stropløs, så prøv en gang at få Anders, eller gør det selv. Der er, nu er der nogen, der siger vægt, det der, det vejer jo ikke noget, det er jo kun sexvoks, det er jo kun lige, der er, kør efter, 62 gram epoxy. Hvis du kan mærke 62 gram, så held og lykke med det. Så det var det, ja, det er hvad der er epoxy, resten det er, ja,
Det skal vi prøve. Hvad? Skal passe på næsen, den er lige blevet lavet. Nemlig. Det var derfor, den kom derover til at starte med. Ha' det godt. Ja, du kan også bruge skæg, så den ikke barberer sig. Så kan man stå fast, så kan man få en fod op i. Ja, nå, okay, ja.